Jetzt gleich einsiedeln. Christi Ohrsum, Christi Einsicht, St. Paulus Kerl. Menschen nur den Verlust von ihm, nur den Beoffenbart, weil der ein Christus ist, weil er ja, dass wir Einsicht und Verlust gibt. Das ist ein Christus. Vi skal dele et ord sammen i dag om Guds skabende lys. Gud er en skabende Gud. Han bor i et lys, som er så voldsomt, at vi nok ikke kan se det forløbigt. Men det er noget af dette lys, som forventer os, når han anvender det. Bibelen har flere typer, kan man sige, flere sider af Guds lys. Men det lys, vi skal se på i dag, det er det skabende, på en særlig måde, livsforvandlende lys for Gud. Og det lys, det er det lys, som udgår fra mørket. Og som tager mørket med sig og forvandler det til lys. Det er det skabende lys. Sådan at man forstår, at mørket også var en del af det. Og det er faktisk først, når mørket er blevet forvandlet til lys, at vi kan se, at det havde mening. Om ikke det var særlig behageligt på det, der aldrig når det er mørket, så ser vi, at det havde en mening i Guds plan for os. Og det er stort. Det er der livet udfolder sig. Det er der, vi får friheden. Vi ser, at det var ikke Gud, der slog os. Og det var ikke Satan, der slog os. Men mørke på en eller anden måde hører os livet til. Vi undgår det ikke, vel? Gud overgav jordkloden til os mennesker, og vi fik opdrag at udføre. Og i disse opdrag, der kan det komme mørke. Ikke nødvendigvis fra Gud, men vi kan miste den kære ven. Vi kan miste et barn, som vi gjorde. André, der var 17 år gammel. Jeg kan love dig for, at mørke kom. Men Gud forvandler også det mørke til lys. Og så bliver vi frie. Ikke at vi nogensinde er kommet ud over det på den måde, at vi ikke tænker på det mere, men vi er frie. Og hør nu her. Hvorfor er vi her egentlig? Hele livet er jo en forberedelse til evigheden. Til det øjeblik, vi skal møde Herren og gå ind i den tjeneste opgave, som Gud har til os i himlen. Vi kan ikke bare gå ind i det som små babyer. Gud tager ikke en baby ind. Han tager et menneske, jeg skal sige en kristen, der er kommet til mands modenhed. Vi kan alle sammen nå det samme form til formodighed. Ja. Men vi tages hjem til himlen som mennesker, der skal tjene. Og det kommer vi aldrig til uden, at vi forstår, at det mørke, som var her en gang imellem, det var også nødvendigt for os. For at komme videre i vores liv. Der er mange former for lys. Guds lys. Det er sådan lys, som ikke kommer fra mørke. Det er bare lys. En glad dag. Alle regninger er betalt. Hunden bider dig ikke i benet. Det går rigtig godt alt sammen. Farvefjernsyn er blevet farvefjernsyn igen. I går var det sort hvidt. Det er sådan en god dag, hvor lyset der kommer og siger, her, halleluja. Men så er det også et lys, der udgår fra mørke. Og det er det lys, vi skal tale om i dag. Jeg ved lidt om det, og du ved lidt om det. Men der er nogen, der ikke ved særlig meget om det. Og de har brug for at høre om det, fordi de sidder fast i et mørke og tænker, at det kan aldrig være Gud, der tillader det her. Det må være Satan selv hørt nu. Lad være med at give djævelen så meget opmærksomhed. Han elsker det. Der mener jeg, der snakker så meget om djævelen, at rummet er fyldt med dæmoner. De elsker at blive givet opmærksomhed. De elsker at høre, hvor onde de er. Det vi skal høre om, det er, hvor god Herren er. Amen. Lad være med alt det der. Det har sin plads, men det er ikke noget, der hører særlig meget hjemme i mit liv længere. Ja, den bedste definition på lys,
jeg kender, det er fravær af mørke. Når det ikke længere er mørke, så er det lys. Men hos Gud er det sådan, at han tager mørke, altså den situation, vi er i, som er kulsort en gang imellem, og så tager han den og forvandler den til lys. Og så kommer åbenbaringslyset, og hun siger, aha, det var også en del af det hele. Så det går rundt og knurrer, og er utilfreds, men forstår, at Gud har hånd om det hele. Amen. Hvad forventer du? Ja, da jeg vågnede her til morgen hos verdens bedste ægtepar, vores venner, Fred og Marianne, så vågnede jeg om morgenen og så med et ord fra Galaterbrevet, hvor Paulus siger, det er sådan en løsrevet citat, i tro forventer vi. Og forventningen er en meget væsentlig del af vores kristendom. Hvad forventer du? Når vi tænker på 2018, de måneder, der ligger foran os, hvad forventer du af det? Det ville være skønt, ikke sandt? Hvis det hele var bare et stort pragtfuldt lys. Ikke en dag med problemer. Ikke et øjeblik. Ikke en dag, hvor Gud ikke var der med mit sit vidunderlige lys. Jeg kender nogen, der tænker sådan. Men de bliver så skuffede. Og jeg gider ikke sige det til dem, fordi de er ikke kommet så langt i deres åndelige liv, at de kan det. Altså, egentlig så burde de jo være i himlen. Uden at vide det. Og det er jo en forfærdelig ting. Ikke? Hvis du er i himlen, jamen altså, det var man brug som at være i himlen uden at vide det. Det er det faktisk nogen, der næsten er. Urealistisk. Uforstående. Men den Gud er en Gud, der prøver os. Han tillader ting i vores liv for at lære os, at ud af mørke kommer der lys, når han har med det at gøre. Amen. Jeg forventer ikke bare lyset, der er fra 2018, men jeg forventer, at den Gud, der er med mig, og som indtil i dag har bevist for mig, at ud af mørke kommer der lys. Og det mørke, som han forvandler til lys, det er nu for mig at forstå, også havde en betydning. Halleluja. Og jeg er så fri. Der kommer jo mørke i noget midt i vores lavende tur, at jeg ikke har haft det. Jeg mindste en søn, da han var 17 år gammel. På samme tid fik jeg den dybeste depression, der var i 6 år. Jeg var egentlig i det forfærdeligste mørke, så jeg ved godt, hvad det er. Og jeg troede aldrig, jeg kom ud af det. Jeg troede nærmest, at jeg havde forladt mig. Og så tog han mig ud af det. I 1991. Tog han mig. Lyset. På mit kontor, en tidlig morgen, før fuglen var begyndt at synge. Halleluja. Mm. Og så begyndte der en helt ny tilvægning. Jeg forstod, at også det helvede var medregnet som en del af min uddannelse. Jeg havde jo bedt det Gud. Der stod jeg klarpulleren på dem, at jeg må blive en bedre profet, ikke sant? Og jeg må komme til at profetere mere direkte og sådan, du ved, sådan som profet kan være, og det skal man lade være med bedre om, altså, hvis man ikke er en profet. Det er ikke det nemmeste. Og det opfyldte han fra mig. Så en gang imellem, når I hører mig, så hører I slet ikke det, jeg har tænkt mig at sige. Fordi så er det det profetiske overtag. Og det kostede noget, hvis jeg lige skal fortælle jer det. Det var ikke noget, jeg kunne få på en bibelskole. Det var ikke noget, jeg kunne få på at læse en bog om profeti og profeter. Det var noget, der måtte komme igennem samme ørkenvandring som profeterne gik. Og det var, hvad det var. Mørke blev til lys. Og vi ved, at når Gud skaber, så siger han noget. Der bliver lys. Tre ord. Der var et voldsomt buller og mørke over verdensdybet. Det var ganske sikkert dæmonisk. Det var ganske sikkert fra en engle race, en engle type på verden på jorden, som var før os, som havde forurenet det hele.
Det hele var, ved du hvad, helt totalt ødelagt. Det lå i et totalt mørke. Og så siger Gud, kun tre år, der blev lys. Det skal ikke så meget til, når Gud siger noget. Jeg vil i dag, at Gud vil sige det nogle her. Der blev lys. Du er ensom. Du er tabt nu. Og du forstår ikke, hvorfor det er sådan. Og det er vanskeligt. Det er ikke sådan, at du bare kan regne det ud. Det er vanskeligt. Det er det ingen, der benægter. Vi gør det ikke lettere, det er. Men vi kender ham, som siger, der bliver lys. Og tiden er inde. Amen. Han gør det ikke på et hvilket som helst tidspunkt. Men når tiden er inde, og du er brudt sammen, det er der han kommer. Når sammenbruddet er kommet, når afmagten, det som Paulus kalder for den totale afmagt og den totale magtesløshed, som han kalder det. Det er der Guds kraft kommer. Er det ikke det, vi siger til os selv? Er det ikke det, vi har, er det ikke det, vi har noteret ned i vores Bibel? Er det ikke det, vi har sagt os selv mange gange, at Guds kraft kommer ud af magtesløsheden? Vi vil bare ikke have med magtesløsheden at gøre, vel? Men det er der, den kommer. Og hvis ikke vi har en teologi om det, kan vi godt dreje nøglen om på vores kirkedør. For derude, uden for vores kirkedør, der er der tusinder og efter tusinder og millioner af danskere, der lige bor i et mørke, de ikke kan forstå. Satan har taget dem, draget dem ud af lyset, stjålet dem fra Jesus. Det er som kvægtyverne i Texas, i USA, stjal kvæget fra ejeren, satte det sig et stempel på det, og Satan har stjålet mennesker fra Gud og sat sit stempel på det. Hvis ikke vi har et budskab til dem, hvis vi bare skal sige til dem, hallo du, det hele bliver så vi umiddelige og lys, så du banger, du aner det ikke. Det er det ikke. I skal lov til at være børn. I skal lov til at svømme rundt i kærlighed, jeg vil gøre det med. Men I skal også blive unge og lære ordet at kende. Og det skal også blive fædre, som kender ham, som er fra begyndelsen. Han som skabte det hele. At vi der er en vækst i menneskets liv. Det kommer jo aldrig uden. Vi lærer nu. Vel? Vi kan ikke gå i skolen og lære nu, uden at blive snillet ansvar for at lave nogle lektier engang imellem. Jeg var ikke den bedste til det, men jeg måtte jo gøre det. Og vi står på tavlerne og prøver at lave et eller andet. Det er ikke blevet som regel også noget forfærdeligt. Men vi måtte jo lære det, ikke sandt? Det er ingen af os, der kan lære noget. Der er ingen af os, der kommer videre i vores åndelige liv, uden at lære noget. Og det, der lærer os noget, det er livet. Livets hårde skolevæg. Amen. Vi skal læse sammen i 2. Korinterbrev kapitel 4. Jeg elsker det. Der blev lys. Og der blev lys. Tre ord. Og det var fordi Helligånden svævede over det hele. Så det Gud sagde, det blev brugt af Helligånden. Og jeg mærker Helligånden her i dag. Meget stærkt. Jeg vidste det med mig selv, da jeg gik ind ad kirkedøren der i dag. Der var ikke så mange her i dag, men jeg så salen fyldt med mennesker. Og jeg vidste, at Guds ånd kom til at ligge over den forsamling i dag. Og så skal det bare tre år til. For Gud, der bliver det. Amen. Vil du tage imod det? Amen. Ja. Så skal du få lov til at bo her fra i dag, helt sikkert, med en forståelse af, at mørket også var en del af det, som Gud måtte lære dig noget. Det er den prøvede tro, siger Peter. Der er den salvede tro. Hvis du møder et salvet menneske, så ved du også, at det menneske har været mange ting igennem. Prøvet af Gud. Det er et privilegium. Så lad være med at gå rundt og tænke, at det er da forfærdeligt, som du har det. I virkeligheden skal du sættes med et privilegium. Og forstå, at Gud har noget særligt til dig. I endetiden kan det hele komme, der handler om 14 dage. Hvor det bliver så nødvendigt at være udrustet.
De lå tage os af den vækkelsesmorgen, da vi vækkelsens var, startede jeg om at sige, vækkelsen ikke kommer lige pludselig og varme i 14 dage, hvor millioner af mennesker blev frelst. Mennesker rundt omkring i vort land når ikke at komme ud af pyjamasen, inden de begynder at kalde på Gud. Nu er så underlige og mærkelige, og nu så fremmede i vores kurs, i vores kultur som synserkendelse, bliver pludselig nogen, der kommer fra himlen. Ikke var vækkelsespredikanter, der står og skal ud. Det er også nødvendigt en gang imellem. Men det er der kommer fra himlen. Gud lægger synserkendelsen ned i mennesket. Det er noget. Og nu skal vi læse her. Og fra det ord, som Paulus taler om, at mørket skal lys skinne frem. Kapitel 4 i 2. Korinthebrev, vers 6. For Gud, som sagde, at mørket skal lys skinne frem. Der har Gud. At mørket skal lys skinne frem. Jeg vil sige, han tager mørket og forvandler det til lys. Og når du ser det mørke, der er blevet lys, så forstår du noget af dit liv, som du ikke har forstået før. Og det er et stort øjeblik. Det er det øjeblik, du går fra at være umoden til at blive moden. Til at være uvidende til at forstå. Til at være tavs, til at takke Gud. Amen. Det er ikke sikkert, det er sådan lige med det samme, men du vil begynde at forstå, når Gud gør mørke til lys. Og mørke skal lys skinne frem. Har han lavet det skinne i vores hjerter? Halleluja. Der er det herinde, det handler om i dag. I vores hjerter. Amen. Herinde skal det skinne i dag. Til oplysning og til kundskab om Guds herlighed for Jesu Kristi ansigt. Men denne skat har vi i lækker. For den overvældende kraft skal være Guds og ikke vår. I alt er vi trængt, men ikke stængt inde. Halleluja. Prøv lige at høre en gang. I alt er vi trængt. Trængt op i et hjørne. Hele verden står der og fortæller os, at vi er en idiot. Men vi er ikke stængt inde. Vi løfter vores hænder og siger, det er dig, der er idiot. Vi er ikke stængt inde. Der er ingen, der kan stænge os inde, fordi lyset skinner i vores hjerter. Vi er tvivlrådige, men ikke fortvivlede. Og hvor ofte har jeg ikke været tvivlrådig? Har du aldrig haft et øjeblik, hvor du ikke har tvivlet på din egen situation om, at Gud faktisk rett og slett er god? Jeg har ikke altid synes, Gud var så god. Men jeg har lært at kende ham som Gud, uanset hvor tosset det går til. Tvivlrådig. Men ikke fortvivlet. Amen. Det er stort. Vores mentale sygehus er fyldt med mennesker, der har mistet troen. Og som er ikke bare tvivler, men som har tabt alt. Fordi de ikke har oplevet, at Gud kan gøre deres mørke til lys. De har ikke forstået deres mørke. Den tages væk med medicin, så langt det kan lade sig gøre. Men selve det dybe sår, som sidder der, sker helt tilbage fra barndom. Og det er et grusomme ting sket, som aldrig skulle have sket. Jeg hørte til i min barndom, som et barn aldrig skal høre. Jeg hørte det sagt. Jeg så ting gjort, som et barn aldrig skulle se. Og det har skadet mig. Virkelig. Og det var først, da jeg var hos Gud og talte om det, hvor det var så flot at tale om det. At jeg holdt det tilbage fra Gud i årvis. For det var for hårdt at tale om det. Jeg tænkte bare, jamen han ved det jo. Men det var først, da jeg satte ord på det hele. Og hvor grusomt det var, og hvor meget jeg skammede mig over det. For jeg var involveret i det. Hvor meget jeg skammede mig over det. Det var først der, jeg blev løst. Det var der, mørket blev til lys. Og det blev det på just a minute. På et øjeblik.
Halleluja. Og nu er det fuldt. Uforståelig nok. Det som bragte mig til psykologen og psykiaterne i årvis, det vil løse på et øjeblik. Sådan er Gud. Vi slås til jorden, siger Paulus. Men ikke det grunde. Bam. Vi får ind på hatten. Vi får ind på hatten, når vi ligger ned. Paulus blev stenet, pisket og stenet. Men han siger ikke det grunde. Jeg rejser mig igen. Ja, halleluja. Halleluja. Disciplerne samledes om ham, og han rejste sig igen. Sådan er det at være i menighed. Den, der ikke har en menighed, har ikke nogen, der kan samles om en. Og det vil jeg gerne skrive for at sige. Menigheden hører dig til. Elsk den. Tal vel om den. Amen. Så det kan være en atmosfære og kærlighed på stedet. Ikke af fuldkommenhed, men af kærlighed. Det er alt, hvad der behøves. Så kan vi stå der og give en vidnesbyrd og tale baglæns, så folk forstår næsten ingenting uden af det. Men det er kærlighed. Sådan havde jeg det første gang, jeg skulle sige noget i en forsamling. Jeg var så nervøs. Jeg var spise min pyjama som natten. Og bedte Gud til på morgen, og jeg skulle ind og tale. Vi har aldrig talt dem sammen før. Og alt hvad jeg sagde, det var baglæns. Jeg begyndte det forkerte sted, og havnede det forkerte sted, og Anette sad og svævede på mine vegne. Men det var kærlighed, jeg kunne bare mærke, at folk sagde sig, jamen han hører jo dig til her. Amen. Alt det bærer vi den døde Jesus led med i lemet. Gør vi det? Det gjorde Paulus. Det er ikke sikkert, vi gør det helt, men vi gør det på en måde, fordi lidelserne, som kommer ind over os, er Kristi lidelser. Kristus lidelser. Familien, der står der imod. Den du mistede, den kære du måtte miste. Dette er også lidelser, som hører Kristi legeme til. Og som er en nødvendig del af det hele. Jeg sagde i går, at hvis jeg skulle miste min kone Annette, så ville det være, som at blive revet midt over. Yes. Men jeg beder næsten krampagtigt, om jeg får lov at beholde det. Jeg har lov til, at vi skal gå her for samtidig. Nu begynder jeg snart at tro på det. Jeg har sagt det så mange gange til hende, så jeg begynder at tro. Og hun har troet på det hele tiden. Hun siger, når du beder, så sker der noget. Jeg siger, nå ja, det er det. For at også Jesus lider som besynende i vort læme. Alt det overgives, vi vil livet til døden for Jesus død. For at også Jesus lider som besynende i vores dødelige krop. Og mørke skal lys skinne frem. Hvad er dit mørke? Må jeg være frimodig nok til at spørge om det? Hvis ikke du har noget, så bare glem det. Så kan du gå tilbage en anden gang, så kan vi snakke sammen. Men hvad er dit mørke så? Hvad er det? Det behøver ikke være på dine egne vegne, det kan være på andres vegne, ikke sandt? Hvad er det, du græder over? Hvad er det, du ikke forstår? Hvad med den skilsmisse? Hvad med den foragt? Den hårmer, foragt, du bliver udsat for. Hvad med det? Det sidder jo derinde på en måde, ikke? Hvis ikke du har kommet af med det, så er det et mørke. Og så præger det dig så meget ofte, at du ikke kan trække hver og hver menneske. Men i dag siger Gud til dig, at mørke skal lys skinne frem.
jeg tager det frem og viser dig, at nok synes det mærkeligt og unødvendigt og forfærdeligt, men jeg forvandler alting til det bedste for dem, som tror på mig. Amen. Amen. Se, det her taler vi jo ikke med fysisk lys, men vi taler om åbenbaringslyset. Jeg regner mig selv på at være et åbenbaringsmenneske, altså jeg slipper ikke et skriftsted, før der er blevet åbenbart for mig, som jeg altid været, og jeg siger ikke, at den værre skal have det sådan. Men jeg kunne ikke slippe noget, før jeg havde en åbenbaring om det. Jeg tog min gamle rustende folkevogn og kørte ud på Langeland, satte mig på en sten og blev der, at jeg havde åbenbart det for mig. Det kørte jeg hjem. Og jeg hørte nogen, der siger, vi forbereder os til prædiken om lørdagen. Det forstår jeg ikke fra mig. Jeg forbereder mig hele tiden. Jeg har altid Guds ord i tanke. Altid. Tænker altid på Guds ord. Amen. Og derfor ser jeg også, at alt lykkes for mig på en eller anden mærkelig måde. Det er jo det, David siger, ikke sant? Han har Guds ord, tænkt på Guds ord. Lad os da alt, hvad han gør, for han lykke til. Det er ikke altid, der var særlig lykkelig alt sammen. Men jeg ser jo, at endemålet har været godt. At ud af mørke kom lys. Og det er åbenbaringslys, vi taler om i dag. Og vi skal lære Gud at kende, jeg skal nævne de to ting til sidst her. Vi skal lære Gud at kende ved to sider. Det ene er kærlighed. Det andet er langmodighed. Udholdenhed. Kan han holde mig ud, ikke? Har du nogensinde tænkt det? Kan han holde mig længere? Men det ser ikke ud som et fat, der er en brik, jeg var i siden. Altså, I ser virkelig kanonen frelse ud. Har I aldrig nogensinde tænkt den tanke, kan han holde mig ud? Eller gør alt det, du gør så perfekt og så fuldkommen, at Gud hele tiden sidder og fortæller englene, prøv lige at se på ham. At det er dig, alle englene i himlen er optaget med. Og kan rummene råbe og glæde, hver gang I ser hår på dig. Hver gang I ser ørerne, så råber jeg dem at se ham. Men er det jo ikke, vel? Nogle gange tænker vi, hvordan den har bare gået. Og der er vi nødt til at forstå, at vi skal lære disse to ting at kende ved Gud. Hans kærlighed og hans langmodighed. Når Gud skal lære os sin kærlighed og kende, så skal det ved to ting. Ved at skabe tro, og ved at prøve at tro. Du har ikke lært Guds kærlighed at kende, før han har prøvet din tro på, at han elsker dig. Når det er sket, så ved du det. Så er du aldrig i tvivl om Guds kærlighed. Men han må give os tro først på sin kærlighed. Så, og der kan du gå til hundredvis af bibelsteder. Men først og fremmest skal du gå til Johannes. Først Johannes. Gud er kærlighed. Og alt hvad Johannes siger om kærlighed. Og der skabes troen på Guds kærlighed ved ordet. Vi læser og læser og læser. Vi læser ikke overfladisk, men læser vi grunder på det. Og så pludselig så jamen, han er kærlighed. Han elsker mig. Og når Gud har fået dig dertil, så begynder der at ske noget helt andet. Så begynder han at prøve din tro. Nu skal han bevise sin tro. Nu skal han bevise sin kærlighed til dig. Og det er noget andet. Der må du igennem mange vanskelige trængsler. Der må Gud sætte dig i situationer, hvor du føler, at Guds kærlighed til dig er slugt op. Hvis ikke du har været der, så er du jo veldig heldig, sådan. Men når Gud på en eller anden måde fører dig dertil, at du tænker, hvordan kan han elske mig? Du ved, han har kærlighed. Du har den teoretiske kundskab, ikke sant? Og teoretisk ved vi voldsomt meget. Men i vores ånd kan vi være fattige.
Særlig er de fattige i ånden, siger Jesus. Gud skal I høre det, siger I ånden er vi fattige, fordi vi på en eller anden måde ikke rigtig føler, at han gør det alligevel. Du sidder der alene i din stue, og du har tænkt så mange dårlige tanker, og du har også skældt dig lidt ud på Gud. Det kan han godt tåle. Det kan jeg godt sige dig. Lad være med at blive så heldig, at du ikke tror, du kan skælde ud på Gud. Hvis der er nødvendigt for dig at slå Bibelen i bordet, så gør det dog. Han kan tåle lidt af hvert. Men du kan ikke blive ved med det. Det gider han ikke finde sig. Men prøv at se David så. Kom David, hvordan han råber det ud og siger, hvor er du blevet af? Du som var med vores krigsherre. Du som slog dem, du som knyttede din næve over faraos her. Hvor er du blevet af? Du som ikke har slået i bordet og siger, hvor er du, Gud? Han er ikke bange for at give plads til sine følelser. Det er noget neurotisk for ham, men det må vi bare lade være. Jeg elsker den mand. Jeg gør ikke, hvad jeg ser i ham. Men hør her, han gør det jo. Og nogle gange er vi nødt til at blæse ud. Få det blæst ud. Vi har et ægteskab, for at vi får lov til at... Hvad skal jeg sige? Jeg tør ikke sige for mig. For ligesom at smøre lag på hinanden, det er jo nu vi alle sammen forstår. Når vi bliver vrede og sådan noget, ikke? Hvor skal vi smøre det af, så er det hunden, hvor vi smøre det af for at sparke hunden. Det hjælper ikke ret meget. Så bilen lader det hjemme. Men vi må, hvis man har en eller anden bare og har lov til at sige, nu er det nok. Jeg orker ikke mere. Det er fint nok. Og vi har lov til at sige det begge veje, ikke sandt? Så får vi blæst ud. Og det er fint nok. Der mangler så heldige og fine, at det ikke de siger et forkert ord i livet næsten. Og særligt ikke til sin ægtefælle. De er perfekte. Dem har jeg desværre med. Det har jeg. Og sådan synes jeg ikke, livet er. Jeg elsker min kone mere end alt andet på jorden. Skal jeg miste hende, så bliver jeg revet midt over, det har jeg sagt. Jeg elsker hende så højt, og altid været forelsket i hende på København til den. Vi kyssede hinanden på en stor sten her i København, ude i en af de her gader, der Sillegader, med gamle bygninger. Der stod vi og kysse hinanden. Jeg glemmer det aldrig, og når vi kom til København, så opsøger vi den sted igen. Så står vi der og kysser, og folk forstår ingenting. Ej, vi elsker hinanden, det gør. Men David skælder ud på Gud. Han blev der. Men i alt det, David salmer, så afslutter han med, men du er den Gud, der troner på Israels lovsang. Amen. Men du er. Og så er den også med os. Men når Gud sætter dig i en situation, du ved, han har kærlighed, det siger du, det ved du mellem ørerne på dig. Du ved det. Og så begynder Gud ligesom at trække noget fra, du kan blive syg, og du kan miste din økonomi, og du kan på mange måder opleve, at hvor er den Gud, altså, som jeg tror på, og som siger, at den elsker mig, hvor er han hen, så det er der, at lys kommer fra mørket. Og derfor må du forstå det her. Mørke er ikke en unødvendig del af vores liv. Jeg håber og tror på, at kirken skal finde en i en teologi, der kan hjælpe folk udenfor. For vi begynder efterhånden at få det godt, vi der er indenfor. Men de der udenfor, de fatter ingenting. Derfor er jeg nødt til at lære den Gud at kende, som giver dem tro, men som også prøver deres tro. Gud gav Abraham et løfte om at få en dreng, en arving, da Abraham var
nærme 100 år gammel. Det skal nu til, ikke? Det skal man godt have meget god tro. Men Abraham troede jo Gud, ikke sandt? Det er der ingen tvivl om. Og Gud står der og siger, at han kunne mærke, at det her det er for mig, der er Abraham. Altså tro på, at han kunne få en arving eller en 100 år. Det bliver alligevel for mig, at jeg tror, man. Og står der, at Gud svor ved sig selv, fordi han ikke havde nogen større at sværge ved, at Abraham skulle få en søn. Og der kom Abraham til tro. Hvad sker der her? At sværge, det skulle man ikke gøre i det gamle testament, heller ikke i det nye forskerslovet. Hvis du sværgede ved himlen, så var det samme som at sige, at hvis jeg lyver, så mister jeg himlen. Hvis du sværger ved din højre hånd, så er det samme som at sige, at hvis jeg lyver, så må du tage min højre hånd. Det var ikke små ting, vel? Og så står Gud der og siger, jeg sværger med mig selv. For jeg har ikke nogen større sværge ved. Hvis jeg lyver, så dør jeg. Det er fuldstændig utænkeligt, det er ikke sandt. Men det er jo det, der ligger i det. Og nu var kursen sat. Og nu kunne Gud prøve Abraham ved at bede ham om at ofre Isak 12 år gammel. Tænk på det. Man spørger sig selv nogle gange, hvorfor? Men ser du, familierne i det gamle testament, hvor Abraham skal de ofrede børn, det må du ikke. De kastede børnene ind i Molochs brændende og åbne mund. En uhyre grofuldt. Men, ja, jeg ved ikke, om det er mere grofuldt end fri abort. Vi har ikke så meget til åbnes for det, som ikke fungerer. Men et menneske, der fungerer, hvis man dræber et menneske, der fungerer, så får du livstid. Hvis du går ind og tager livet af en menneske, der ikke fungerer, så tænker jeg, nej. Og det, man skal høre her, jeg løfter ikke pegefingeren over nogen her, som måtte have gennemgået fri herfra. Jeg vil stå sammen med dig, jeg vil bøje mig ned over dig, jeg vil give dig alt den støtte, jeg kan. Det skal gå herfra. Men jeg har det svært med den frihed, vi har givet præst i vores land. Ja. Jeg elsker det lille liv, der er derinde. Min datter mistede en, fik hårdt igen. Der er en lille dreng tilbage, men hun har altså et barn i hende. Og så beder han Abraham om at gå op og ofre sin søn. Elsker du mig mere end de hævninger, der er i landet? Det var måske det, der stod på, jeg ved det ikke. Og så går han op og lægger han på alteret og venter på, at han løfter kniven. Og i det, han løfter kniven, så siger Gud, stans, nu har jeg set det. Der blev Abrahams tro prøvet til det yderste. For det punkt, der kom virkelig lys ind fra mørket. Hvilket mørke var det ikke værd at tro, som han løftede kniven, var? Mine gode venner med andre ord har lavet et skønt melde. Så det er en kirke, hvor Abraham løfter kniven. Og så slipper han den. Man ser, den er faldet ud her sådan. Der er han på. Der er ikke noget at sige til, at Abraham er troens fader, vel? Jeg følger Abrahams trosbord så godt, jeg kan. Den anden, siger jeg skal stanse med, det er den anden måde, Gud vil lære os sin karakter at kende for ved langmodighed. Kan han holde mig ud? Altså tålmodighed. Han gør det samme der. Han skaber tro ved Bibelen, ved det vi læser. Vi kan læse selv, som vi andre tør læse for os, så vi kan høre. For troen får man det, der høres. Og mens vi hører, og mens vi læser, det er en veldig god idé faktisk at læse Bibelen højt. Det gør jeg altid, når jeg læser den højt som morgen også.
Ikke så jeg åpner den ikke høyt, men jeg leser den høyt. Fordi troen kommer til å høres. Så hvis jeg ikke har en forkynner til å forkynne det for meg, så må jeg forkynne det for meg selv. Og den beste forkynner i ditt liv blir meg selv. Og troen kommer til å høres. Og det vil høres for meg Kristi ord, altså evangeliet. Og der starter det. Gud holder meg ud. Han kan lide mig. Jeg er et dumme fjols. Gud kan lide mig. Han er udholdende. Han har tålmodighed med mig. Og så sker der igen, at den tro, du har fået på Bibelen, den blev prøvet i praksis. For det første er, at du kan lære, om det er sandt, det du tror på. Du kan ikke lære det bare teoretisk, og du har det ordentligt talt ind i dit hoved og dit ånd. Du må gå igennem hele, tærske igennem hele dette livsforløb, hvor det bliver vanskeligt at tro på det, og hvor mørke bliver det lys. Lidt efter lidt, gang efter gang, vanskelighederne tørner sig op, og du tænker, hvordan kan Gud holde mig ud? Men det lover jeg, hvad for han gør. Paulus sagde problemet, du kender det godt. Han beskriver sig selv som den største af alle syndere, ikke sandt? Og han kunne ikke forstå, hvordan det var muligt, at han kunne være udvalgt af Gud. Til noget som helst. Han er forfulgt de kristne. Og det er det, han siger. Jeg er den største af alle syndere, fordi jeg har forfulgt menighed. Jeg har rejst rundt i Lille Asien og taget mennesker ud af deres boliger, ført dem bundne til Jerusalem. Og mange af dem har jeg ført frem til dødsdommen. Jeg har stået med deres tøj over hånden, og anerkendt og underskrevet deres dødsdom. De blev stenet, og Paulus så, at de blev stenet. Stefanus var den første. Paulus stod der, og han havde Stefanus blod på sine hænder. Og han havde ikke bare Stefanus blod på sine hænder. Mange, mange andre. Han kunne aldrig glemme det. Han kunne ikke fortrænge det. Han kunne ikke sige, Gud glemmer. Jeg glemmer også, at han kunne ikke. Han hørte de små børn står i døråbningen og råber på far og mor. De kommer aldrig til at se far og mor igen. Og Paulus vidste det. Han vidste, hvad han havde gjort. Og derfor siger han, jeg er den største af alle syndere. Men Gud har vist mig hele sin lange tid. Kan du se det her? Det er som Paulus sang i deres skrift og siger, Gud har vist mig hele sin langmodighed. Jeg tog hans folk, hans ejendomsfolk. Jeg førte dem til stening. Jeg førte dem i fængsling. Jeg tog dem fra hjemmene og lod små børn blive alene. Hvad gjorde jeg ikke? Der er mange, der mener, at det her det var Paulus' ton i kødet. Og det ville ikke undre mig. En så følsom mand som Paulus, efter at Jesus mødte ham. Før Jesus mødte ham, var han en forbryder. En koldblodig morder, som kun frydede sig af forlovningen og forfølge den Jesus, som han håbte for at være en falsk messias. Og hans falske efterfølger, han elskede for den fængsel. Og få ødelagt denne sekt, som kaldte sig på vejen. Gud har vist mig hele sin langmodighed. Altså, hvor meget var Paulus ikke igennem? Vi kan ikke regne ud. Han blev pisket. Han blev forfulgt. Han blev stenet. Han var i far af deres falske brødre, han var i far over alt. Han var ved at drukne, han var ved at gå til grunde. På det at følge ham i Apostlenes Gerninger, der var bare en lille del af det. Så han var virkelig udsat for noget. Og der er ingen tvivl om, at denne mand har tænkt, hvordan kan Jesus holde mig ud?
Jeg har forfulgt hans bryllup. Og det er der, han måske har han bedt tre gange om at fri af den. Jeg ved det. Men det er i hvert fald der, det går op for ham, at, han, at Gud kan have tålmodighed med ham. Det fatter ikke mig, det er, vel? Det gjorde Paulus heller ikke. Han måtte bare sige det, så folk kunne forstå det. I ved det, fordi jeg har vidnet om det mange gange, at jeg har en alkoholisk natur, altså i mit kød. Det har Gud ikke frelst mig fra. Jeg er alkoholiker, men jeg er Danmarks mest tørlagt alkoholiker. Jeg holder ingenting. Men forstår du, da jeg kom ind i den periode der, fra 84 til 91, hvor helvede brød løs. Jeg fik først en dyb depression, hvor jeg bare sad i mørke og håbede på, at jeg skulle komme ud igen. Jeg tålte ikke lys. Lys var virkelig forstyrrende for mig. Så jeg sad bare i mørke. Jeg havde det bedst der, hvis man kan tale om det bedst, når du har en dyb depression. Når jeg hører folk sige, at de har en depression, så tænker jeg, at jeg ved jo, at det er i virkeligheden. Og den blev ikke behandlet, altså. Jeg ville ikke indlægges. Jeg nævnte selv, at skal du indlægges. Det her er farligt, det kan udvikle sig til noget mere. Men jeg ville ikke indlægges, fordi jeg var leder af en mening, jeg var præst i en kirke. Og jeg ville ikke vise min kirke, at jeg var svag. Jeg ville ikke vise min kirke, at det ikke er det her en hyrde. Men hyrden havde virkelig brug for en hyrde. Og så udviklet denne dybe frygtning til det udviklede sig til en neurose. En angstneurose. Og til en grænsepsykotisk situation. Det var et helvede i 6 år. Jeg vidste jo, at jeg skulle være lige meget. Jeg vidste det jo. Jeg var indlagt på sygehuset for nogle fysiske ting, men jeg vidste, at det var derovre på psykiatrisk afdeling, jeg skulle have været. Men jeg var der ikke, fordi jeg ville vise min kirke, at de har en præst. Og det udviklede sig til at blive dette helvede. Og jeg kom ikke fri. Du ved, når du bliver syg, så tænker du, at det må være Gud, der har noget imod mig. Det er noget af det første, vi tænker. Gud kan ikke lide mig. Han dømmer mig, han straffer mig. Men en ting skal du vide, at Gud straffer dig aldrig. Han har straffet Jesus. Han kan aldrig blive straffet dig. Han kan prøve dig. Og det kan gå hurtigt. Alt efter, hvad han vil med dig i dit liv. Og så skete der jo det efter 4 år, at jeg orker ikke mere. Jeg var medicineret, men det hjalp jo ikke. Men jeg gik jo der med denne frygtelige tvangsneurose. Tvangshandlings. Altså, det blev aldrig udført. Folk, der har tvangshandlingsneurose, de gør det aldrig. Det gør det aldrig, det er det andre, der gør det. Som ikke har det. Som ikke har noget samvittighed, de gør det. Psykopaterne. Men de, der kan få sådan en neurose, de gjorde det aldrig. Men det kunne de fortælle mig. Det er den ene ting, men jeg bare følte, jeg kom til at gøre det. Og så gjorde jeg jo det, at jeg vendte tilbage til alkohol. Midt i min tjeneste. Men jeg orker ikke mere medicin hjælp ikke. Og så medicinerede jeg mig selv på alkohol igen. Og var ved at ødelægge min familie. Og når man sådan som alkohol ikke virkelig medicinerer sig selv med alkohol, så går det hårdt til. Og jeg var ødelagt. Så gik årene. Og jeg holdt mig fra alkohol igen. Jeg vidste det ikke, hvad jeg skulle ville. Jeg vidste, at jeg ville beholde min familie, og min datter og min kone. Så måtte jeg i hvert fald holde mig væk for det. Og så
Blev vi kaldet fra Maja 1951, der fik vi en kaldelse til at komme derop som bibellærer og ansvarlig for bibellinjen og for kunstlinjen. Og jeg sagde dernede, vi kan jo lige gå til Maja og dø, end at være Svendborg og dø. Men vi tog til Maja i 1951, og 2 måneder senere kom lyset. Jeg glemmer det aldrig den morgen, jeg sad på kontoret. Ja, altså, Gud sendte lys af mørket, og jeg forstod mit mørke. Jeg forstod ikke alt i det. Vi har vidst, at vores søn samtidig, 17 år gammel, døde han af kræft, og alt, hele helvede brød jo løs på alle fronter. Men der kom lyset. Gud sagde, at mørke skal lys på. Og det vil jeg afslutte med i dag, og sige til dig, at du skal ikke være bange, du skal ikke være urolig, du skal ikke tro, at Gud nogensinde har forladt dig eller ikke elsker dig. Du skal forstå, at det, som du går igennem, faktisk også er en mulighed for Gud til at sige, at mørke skal lys på. Og det vil han komme til at sige. Han kan sige det her og nu. Han kan sige det i morgen. Han kan sige det, når du kommer hjem. Han kan sige det i en dyb dejlig lænestol. Han kan sige det, hvornår han vil. Og når det passer ham. Men du kan aldrig tvinge ham det. Men hør her, hvis det er nu, som du ikke har talt med ham om, som er så svært at sige, at du ikke overgår det, så gør det. Han kan tåle at høre det. Men der er mange ting, der er så skamlige, skamfulde. Vi tænker, det kan jeg ikke sige, hverken det Gud eller mennesker. Og jeg sagde til dem ikke engang, der er ting, jeg aldrig vil sige til et menneske. Ikke engang det der. Men jeg vil tale med Gud om det. Men det er ting, du skal bekende for mennesker. Fordi Peter, når Jakob siger, at når vi bekender for hinanden, så er der lægedom til stede i forsamlingen. Så hvis vi skal have en lægedom i forsamlingen, hvor mange mennesker oplever at sidde, hvor de sidder, og står, hvor de står, og kommer, hvor de kommer, og får lov til at opleve helbredelse, så skal du bekende for et menneske, end du har tillidt. Det er det skriftemål, vi tabte i den katolske tid. Jeg har gået tæt ikke noget lyst til at komme tilbage til det. Men det er ikke det, men det er, at vi tabte noget der. Ikke sådan, at man skal sidde en præst bag et forhæng, og så skal man sidde og fortælle ham alt muligt. Nej, men til et menneske, du har fortrolighed til. Et menneske, du har tillid til. Et menneske, du ved, er hermetisk over for dine problemer. Og se, hvad det gør. Prøv, det er ikke vanskeligt at bekende for Gud. Altså, de fleste ting er ikke vanskeligt at bekende for Gud. Men prøv at bekende for et menneske. På din præst, på et lederskab, prøv det. Du er ikke for ophøjet over det. Ja, det ene eller andet, der er. Jeg husker første gang, jeg bekendte mit liv og min syn for et menneske. Det var Gunnar, min præst i Norge, den første menighed, jeg var i. Jeg tænkte, at den mand ville foragte mig resten af livet. Jeg fortalte om det liv, jeg levede i København. Og med alle de snavs, de har gjort med os, også til mig, også til Norge, i den by, vi boede. Og jeg tænkte, han vil vakne af sin liv. Men jeg er nødt til at gøre det. Og så sker der bare, at han omfavner mig. Og siger til mig, ved du hvad, Anders, vi har så meget fælles, du og jeg. Jeg er kommet fra det samme snavs som dig. Og Gud frelste mig. Vi er fælles om det. Hold da op, hvor er det godt. Mine venner, nu så vi lidt på mørke, at mørke skal lyse skinne frem. Og jeg har lyst til at bede en bøn nu. Fader, beder dig, du som fra begyndelsen, der uddybet og uddybet lå mørket og bevæget og skabt ødelæggelse totalt på deres. Og du sagde bare 3 ord.
Der blev lys. Og det blev lys. Og skabelsen begyndte. Og jeg siger i dit sted, som din tema i dag, ind i det mørke, som mange sidder i her i dag, som de ikke kan forstå, og som ikke er gået op for dem. Jeg siger, bliv lys. Jeg siger til det mørke, jeg rører ved dig i det øjeblik. Jeg siger, Gud elsker dig med sådan en kærlighed. Ubegribelig kærlighed, han tager aldrig øjnene fra dig. Ligesom en brudgom på sin brud. Og han har holdt ud med, og han vil holde ud med dig. Han er så langmodig, at ingen af os fatter det. Og jeg siger ind i din situation her i formiddag, der skal blive nu.